What? Okay. Det er sjovt, fordi der du, jeg lå og brugte ind i din lavetank, og så kom jeg ud, så så jeg bare ryggen af en stor arve. Jeg nåede ikke, og jeg nåede kun lige at se ryggen foran den, så var den væk. Men det er sjovt, fordi kan du huske, vi snakker med dig, så følger vi bare af, så ville jeg bare prøve at følge efter. Det fik jeg ikke på. Men jeg gjorde den bare efter, så lige pludselig stillede den sig for bunden. Men de er her.